Velkommen til MarketTimer. For nogle uger siden lavede jeg en video omkring de glidende gennemsnit. Jeg håber, du har set den, for den vil være lidt afgørende for, at du kan arbejde videre med den video, som kommer nu her i dag. De glidende gennemsnit snakkede jeg om sidste gang, kan have mange forskellige formål, og i den første video om de glidende gennemsnit, der beskæftigede jeg mig primært med, hvordan de blev regnet ud, hvilke forskellige typer af gennemsnit der var osv. Det vi skal have kigget lidt mere på i dag, det er så, hvad man kan bruge dem til, fordi der er rigtig, rigtig mange måder at bruge gennemsnit på. Der er ikke som sådan én metode, der er den rigtige, og det skal vi have kigget lidt på. Til det brug, der vil jeg gå over i mit analyseprogram, der hedder Metastock her, og der har jeg lige valgt at kigge på den aktie, der hedder Novo Nordisk, som du med garanti kender. Det er jo en stor dansk aktie, og der er rigtig, rigtig mange, der har den i deres portefølje i den ene eller den anden grad. Se, her på chartet af Novo Nordisk, der har jeg tre glidende gennemsnit. Jeg har det røde, som du sikkert kan genkende. Det er et kort glidende gennemsnit, det vil sige, det bevæger sig relativt hurtigt. Hvis vi kigger på det, så kan vi se, det er 20 dages simpelt glidende gennemsnit, som beregner gennemsnittet ud fra lukkekursen hver dag. Det bevæger sig meget hurtigt, og det er glimrende. Så har vi et lidt længere glidende gennemsnit her. Det er vores 120-dages glidende gennemsnit, det vil sige cirka et halvt år. Og hvis du lige sidder og tænker på et halvt år, det er ikke 120 dage, så skal du tænke på, at det vi jo regner med her, det er handelsdage. Og eftersom der sådan helt firkantet set er omkring 20 handelsdage per måned, så har vi altså på 120 dage, det er cirka et halvt år. Det længste vi har hernede, det vil sige det langsomste glidende gennemsnit, det er vores 200-dages glidende gennemsnit. Og der kan man så sige, det er jo så cirka 10 måneder, og det går måske ikke op med så meget. Men vi skal bare være klar over, at det 200-dages glidende gennemsnit bliver kigget på af utrolig mange mennesker. Jeg var lidt inde på det sidste gang, at der er sådan nogle standarder. Det er det 20-dages, det er det 50-dages, det er det 200-dages glidende gennemsnit. Og der er altså tusinder, om ikke millioner af investorer, der sidder verden over og kigger på de her glidende gennemsnit. Og en klassiker er, at når man sidder og kigger nogle af de her finansnyheder, så kan man høre kommentatoren sige, at i dag skete der et vigtigt brud af det 200-dages glidende gennemsnit osv. Og de her glidende gennemsnit, de får sådan næsten deres eget liv, nærmest som en slags selvopfyldende profetier. Men det er vigtigt at vide, eller erkende, at der ikke er som sådan noget magisk ved de her glidende gennemsnit. Det er blot nogle beregninger til at vurdere, ligger vi i en optrend, ligger vi i en nedtrend, er der støtte, er der modstand osv. Det skal vi have kigget lidt på i dag. Se, den aller simpleste måde at benytte glidende gennemsnit på, det er helt simpelt ved det, man kalder et crossover. Og det vil sige, at man tager sin kurs. Den ligger for eksempel her. Og når man så ser prisen krydse op igennem for eksempel det 20-dages glidende gennemsnit, så siger man, det er et købsignal for mig. Nu skal det slet ikke lige tages som om, at jeg anbefaler det her, fordi det gør jeg ikke, men det er bare for at sige, at der er nogen, der sådan helt simpelt bruger det her. Det betyder altså, at de får et købsignal her. Så får de et salgssignal her, fordi der krydser den jo ned under det 20-dages glidende gennemsnit igen. Og det vil jo være meget fristende at sige, at det var da en glimrende metode til at fange en trend med, fordi her er vi altså i en optrend. Og igen, her starter vi en optrend igen. Vi lukker over det 20-dages glidende gennemsnit, og vi sælger ud her igen med en ganske fornøjelig gevinst. Det her det er de eksempler, der tit bliver brugt af de folk, der er meget store tilhængere af de glidende gennemsnit og synes, de kan bruges som rendyrkede handelssignaler. Det vil jeg på ingen måde anbefale, fordi de eksempler, der tit bliver brugt, er netop i tilfælde som nu med Novo her, der er jo afsteget super flot over et kvartals tid, og så er det meget, meget nemt at finde noget, der virker, fordi så virker det 20-dages glidende gennemsnit, og det 10-dages glidende gennemsnit, og det 50-dages glidende gennemsnit, så virker det hele. Problemet er, når vi begynder at komme ind i sådan nogle, det man kalder choppy periode, eller whipsaws, fordi prøv at kigge på eksemplet herhenne. Hvis du var gået ind i aktien her, så var du måske nok blevet solgt ud her og havde tjent lidt penge. Men så var du gået ind i den igen her, blevet solgt ud her. Gået ind i den igen, blevet solgt ud her, formentlig til lukkekursen. Gået ind i den her, blevet solgt ud her.
For det første er der ikke ret meget fortjeneste, måske endda et tab på selve handlerne, men derudover, jeg ved godt, de ikke er af de største udgifter sådan i de fleste traders verden eller investorers verden, men der er nu engang nogle handelsomkostninger. Der er både handelsomkostningerne til din broker, den der står for den platform, der står for handlerne, men derudover er der jo det spread mellem bid og ask, altså det vil sige, hvis du har været inde på din handelsplatform, hvis du er relativt ny inden for det her, så kan det godt være, at man kan undre sig over, at man ikke altid får den pris, som det lige stod til, som aktien stod til, da man kiggede i listerne. Og det er altså fordi, der er en bud- og en udbudspris, eller en bid- og en ask-pris, og der er en forskel. Det vil sige, der er en køber og en sælger, og de er ikke helt enige om prisen. Og der kan man sige som hovedregel, hvis du går ind i ind til din broker og handler, jamen så køber du altså til den dyreste pris, og du sælger til den laveste pris. Og det vil sige, hvis man bare ligger og hopper ud og ind af en aktie som det her, så vil man bare på det her spread, der vil man tabe penge. Så ved jeg godt, lige her i Novo Nordisk kan man sige, jamen Hans Henrik, det tjener jeg jo så rigeligt ind på den her optur. Ja, men nu snakker vi om Novo Nordisk, og når vi kigger lige om lidt tilbage, så er Novo jo en af de mest trendende aktier sådan i mange, mange år ad gangen. Det er faktisk sjældent, vi ser aktier, som er så ekstreme. Så lad være med at lade dig forlede af, at det her det ser fantastisk ud, og nu har du fået retten til selv at trykke penge. Men så kan vi tage den et step videre, fordi nu har jeg jo lagt to glidende gennemsnit mere på. Og der er der så nogen, der går ind og siger, at vi handler på krydsene. Det vil sige, at vi handler ikke på, når selve kursen den bryder op igen, hvis vi nu tager den røde, det 20-dages glidende gennemsnit. Vi handler tværtimod, når det ene gennemsnit krydser det andet. Og det vil sige, at i stedet for at få alle de her whipsaws, som vi kalder dem, så får vi altså nogle færre handler. Lad os sige, at vores regel er, at jeg vil kun købe Novo Nordisk, når det 20-dages glidende gennemsnit krydser op igennem det 200-dages glidende gennemsnit. Det vil sige den sorte stiplet her. Det her det er det, som man hører nogle tekniske analytikere referere til som et såkaldt golden cross. Det vil sige, at vi har et kort gennemsnit, der krydser op igennem et langt gennemsnit. Nogle kræver bare, at den krydser, som det sker her, og nogle kræver, at den krydser, mens de begge to peger opad. Det ser vi for eksempel herhenne, der er det 200-dages glidende gennemsnit lidt stigende, og vi har det røde, der kommer bankende op igennem. Det er rigtigt nok, at vi får færre handler, men vi skal også være klar over, at de handler, vi så får, hvis vi kigger på nogle af dem, bare lige i det korte tidsrum, vi har her, så skulle vi altså købe Novo her. Fordi at her krydser det røde 20-dages op igennem det sorte 200-dages glidende gennemsnit. Problemet er, at vi jo så igen nu krydser den her, og det betyder, at vi er tvunget til at sælge her med et tab. Så kigger vi, hvornår sker det næste. Det sker faktisk her, ikke med så meget, men vi er tvunget til at købe her og sælge her med et tab. Så får vi lov til at gå ind her, og der kan vi så sige, nu tager den for alvor fart. Vi stiger her fra et par hundrede og op i 260-70 stykker heroppe, og det er jo fantastisk. Problemet er, at nu kan aktien stå og sive rigtig, rigtig længe. Nu bliver afstanden mellem det 200-dages glidende gennemsnit heroppe og det 20-dages glidende gennemsnit er lige pludselig enormt stor. Så hvis vores eneste salgssignal, vi har i arsenalet, det er, at det 20-dages glidende gennemsnit skal krydse det 200-dages glidende gennemsnit, så kan vi altså se Novo Nordisk potentielt stå og bevæge sig ned under den pris, vi har købt til i sin tid, før vi har det 20-dages glidende gennemsnit, der krydser det 200. Så det vil jeg heller ikke anbefale. Og jeg har set uendelig mange variationer af det her efterhånden. Der er nogen, der godt vil have alle tre til at krydse, og så sige, jamen det 120 skal krydse det 200-dages glidende gennemsnit, og derefter skal kursen slå op igennem det 20-dages, og så videre, og så videre, og så videre. Og jeg kan lige så godt sige det, jeg kan lige så godt desillusionere dig lidt med det samme. Der findes ikke en magisk formel. Der findes simpelthen ikke en formel, og tro mig, jeg har backtestet uendelig mange variationer, og jeg har set mindst lige så mange forskellige tests lavet af nogle af de største computere i verden, og der findes ganske enkelt ikke en magisk kombination. Man kan sige, der findes masser af magiske kombinationer, som virker i nogle markeder, og det vil sige i trendende markeder, og der kan vi jo have, lad os sige, perioden fra 2003 til 2007, hvor alt i store træk gik opad.
Jamen der var der folk, der lavede formuer, og vi snakker altså virkelig store formuer, på at købe, for eksempel når aktien skød væk fra nogle af de lange glidende gennemsnit, solgte, når man var et vist stykke over det glidende gennemsnit, købte på fallbacks her. Problemet er, at når vi så pludselig kommer ind i perioder som 2008, 9 og 10, hvor det både faldt rigtig meget, og vi var inde i nogle virkelig volatile perioder, så oplevede de her folk, hvis de blev ved med at bruge nøjagtigt den samme strategi, så oplevede de, at deres sidste 4 års gevinster forsvandt som dug for solen. Så det skal man altså passe på. Derfor ikke at sige, at man ikke kan bruge det til noget, for man kan sagtens bruge det til at vurdere en trend og se, nå ja, men lige nu er vi faktisk i en opadgående, lidt længere sigtet trend, for vi har alle de 3 glidende gennemsnit liggende i den rigtige rækkefølge, det vil sige det hurtige over det mellemlange over det lange, så det er fint, og de peger alle 3 opad, og det er glimrende. Vi skal bare ikke bruge det som vores eneste arsenal. Vi skal huske på, at når vi snakker om tekniske indikatorer, og det glidende gennemsnit er en indikator, så skal vi huske på, hvad ordet indikator det fortæller os. Det fortæller os, at det vi sidder og kigger på, indikerer noget. Det vil sige, det insinuerer, at nu er vi i gang med en trend. Det indikerer, at nu er vi muligvis på vej ind i en periode, hvor du skal overveje at købe. Men lad være med at lade dine indikatorer være noget, der fortæller dig 100%, at når det ene glidende gennemsnit krydser det andet, så er du home safe, så er du sikker på gevinst. Det er ikke fordi, man ikke kan lave automatiske handelssystemer, og til dem af jer, der har fulgt mine videoer, ved I også, at jeg også eksperimenterer med det, så det er glimrende, men man skal passe meget, meget på med det, og man skal være meget sikker på sine stop-loss-niveauer. Stop-loss-niveauer er noget, jeg kommer til at beskæftige mig nærmere med i en senere video. Men lad os så prøve at kigge på, hvad man ellers kan bruge de glidende gennemsnit til. Fordi for eksempel kan det jo være med til at fortælle os noget om en trend, noget om, hvor stærkt trenden løber, noget om, når trenden den begynder at løje af heroppe i toppen. Så det er super. Men den kan også bruges til noget andet, for den kan bruges til at understøtte noget, vi alligevel ser i forvejen. Lad os nu prøve at lægge et glidende gennemsnit mere ind på vores Novo-aktie her. Vi vil godt lægge vores 50-dages glidende gennemsnit ind. Den laver vi lige i grøn. Og laver den lidt fed, så vi kan se den. Sådan der. Se, nu er det jo lidt spændende, og nu ved jeg godt, nu er der ved at være rigtig mange linjer her, men lad være med at forvirre dig alt for meget af det. Man kunne godt vælge en strategi, som vi nævnte før, hvor at vi tog krydsene mellem det 20 og det 50-dages glidende gennemsnit, men nu prøver vi lige at kigge på noget spændende her. Fordi det, der sker, og det er noget af det, jeg personligt bruger de glidende gennemsnit meget til, det er til at vurdere støtte- og modstandsområder. Det vil sige områder, hvor der formentlig er rigtig mange investorer, som er i gang med at overveje, skal jeg købe eller sælge. Og vi ved, at det 200-dages glidende gennemsnit, som er den sorte stiplet her, der er der mange, der sidder og kigger. Der er også en del, der sidder og kigger på det 120-dages, uden at det er lige så mange. Og der er rigtig mange, der sidder og kigger på det 50-dages glidende gennemsnit. Og det betyder altså, at lige præcis her, i midten af december 2013, der havde vi rigtig, rigtig mange, der sad og kiggede på lige præcis, nu ser jeg, hvis jeg kan finde min pil, på lige præcis det område her, hvor der var det, jeg kalder en cluster. Altså der var en masse glidende gennemsnit, som faldt oven i hinanden. Og igen er det ikke noget med, at det gør dem magiske, men der er bare rigtig, rigtig mange mennesker, som sidder og kigger på hver deres tidsramme af de her glidende gennemsnit, som alle sammen vil sige, hvis Novo Nordisk bryder ned igennem det her niveau, så er vi i et salg. Hvis den bryder opad herfra, så er vi i et køb. Omvendt kan man sige herover, da vi brød ned igennem de 200, det 120 og det 50-dages glidende gennemsnit, kørte vi op lige præcis og fandt modstand i det her område omkring det 200-dages glidende gennemsnit og blev sendt væk fra det. Det vil sige, at jeg kunne aldrig finde på at købe en aktie, som ligger og banker hovedet mod det 200-dages glidende gennemsnit, hvor jeg faktisk ikke helt ved, om vi skal op eller ned. Så her var der rigtig meget støtte, og vi fandt ud af, at vi blev banket op fra det her niveau med temmelig stor kraft dagen efter. Det her, det kunne være et interessant købsniveau. Så er der nogen, der vil sige, jamen vi har en mulig modstand, der ligger lige heroppe. Vi har ikke været så meget inde på i videoerne endnu, det kommer vi til senere, omkring støtte og modstand. Men vi kan se, at der helt klart er nogle købere og nogle sælgere, der ligger i 2 forskellige niveauer.
Hvis I sælgerne, de ligger i niveauet lige her omkring de 200 og slår den ned, prisen ned, hver gang vi når hertil, og køberne, de ligger ikke i helt så skarpt et niveau, men hernede omkring en 180-85 stykker, der ligger de og køber op, når de siger, ej, nu er den altså blevet for billig. Så sker der det, at lige pludselig så begynder køberne at sige, vi må hellere gå lidt tidligere ind. Altså vi lader den ikke falde så kraftigt, før vi begynder at købe op. Det vil sige, aktien stiger, og her der begynder de at købe op. Så stiger den, og her begynder de at købe op. Fordi de begynder at være mere bullish, altså de tror mere på optur, og derfor så tør de ikke vente til den falder helt herned, fordi så får de den ikke købt. Så heroppe, der har vi altså et støttemodstand, hvor der tidligere har været en temmelig stor mængde sælgere, der har kunne banke prisen nedad. Og især når vi snakker aktier af Novo Nordisk størrelse, så er det jo altså ikke herre og fru Hansen, der lige får solgt en portion på 100 aktier her, som slår dem her nedad, for virkelig at kunne tage sådan en 4 uger med nedture her, og nogle flere uger her, så skal der altså omsættes mange, mange tusind og millioner af aktier. Så der vil være nogen, der sidder og siger, det her det er ikke så interessant for os, for hvis jeg køber her, og der sidder mange sælgere her, så risikerer jeg bare at blive slået ned af igen. Så kan man gøre det, man venter til den er brudt op igennem modstandsområdet. Man siger godt nok, at de glidende gennemsnit var det, der ligesom sagde, jamen hernede, der var der altså en god støtte, men jeg vil godt lige vente, til vi ser, om det her niveau det holder. For så sker der nemlig det tit, hvis aktien den skal videre opad, at vi ser et fald tilbage til niveauet lige her omkring de tidligere toppe. Og hvis vi så slår op derfra, så er der mange, der siger, den her, den tror jeg på nu, den følger jeg. Og her bliver det interessant at kombinere de her støttemodstandsområder med for eksempel det 50-dages glidende gennemsnit, det simple glidende gennemsnit, fordi der, hvor jeg bliver rigtig interesseret, det er, når jeg kan se, at et tidligere støttemodstandsområde her, pludselig falder fuldstændig sammen med et af de glidende gennemsnit, som jeg ved mange sidder og kigger på. Nu ved jeg godt, at her der kan man så sige, der kommer man måske lidt sent ind i den, fordi at den tog så stor en tur, den røg her fra 200 til 210-12 stykker i løbet af en enkelt dag. Men vi kan jo se, hvad der skete siden. Siden da, der strøg den opad, og så kan man lægge nogle forskellige stop-loss-niveauer ind. Som sagt, det kommer jeg til i en senere video. Så kan man lægge ind sådan, at man ikke tager hele tabet her på en måde, eller på en gang. Men det der også er lidt her, nu kan vi prøve at spole lidt fremad, fordi det der så sker her, det er, den bryder ned igennem det 20-dages glidende gennemsnit, laver en mulig vending her, det ser vi af og til, sådan lige cirka midt imellem de to glidende gennemsnit, laver en vending, men så sker der noget her, og det er, at normalt, hvis den her optrend, den skulle kunne holde, så skulle vi jo kunne bryde op igen ved 20-dages glidende gennemsnit igen. Og her laver vi faktisk et ret interessant vendingscandlestick. Og det vil sige, at vi har et candlestick, det er den her måde at vise aktierne på, som jeg bruger. Og der kan vi se, at aktien den har altså været helt heroppe og forsøgt at komme op igennem det 20-dages glidende gennemsnit den her dag, men er så blevet banket hele vejen ned og er sluttet med et ordentligt tab og faktisk lavet en interessant candlestick-formation her. Den plejer at skulle ligge på toppen, men det her det er det, man kalder et bearish engulfing pattern, der faktisk viser, at sælgerne er i overtal. Så falder vi nedad, men der sidder sådan nogle købere og tænker, nej, vi skal videre opad, og vi tror på, at det her 50-dages glidende gennemsnit det holder, så vi slår den lige opad en gang mere. Igen bliver det 20-dages glidende gennemsnit brugt som et modstandsområde, hvor 1, 2, 3, 4, 5, 6 dage i træk prøver køberne at få slået kursen op over det 20-dages glidende gennemsnit, men det lykkes ikke. Til sidst er der ganske enkelt ikke flere købere tilbage i det her niveau, så sælgerne vinder, den bliver slået dybt ned, der kommer købere på banen, der tænker, okay, det kan godt være niveauet omkring 240 ikke holde, men så holder niveauet omkring 225, det tror vi på. Så bliver den slået op igen, kursen, den her gang op igen ved 20-dages, men den her gang, der rammer det 50-dages glidende gennemsnit. Og det vil sige, at vi prøver igen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dage sådan her i området omkring det 50-dages glidende gennemsnit, og igen bliver vi banket nedad. Nu er det spændende så at se, fordi, og det er ikke fordi, man kan lave 100% klare støtte modstandsområder her, men der er helt klart et niveau her, hvor der har været rigtig meget omsætning. Det ligger sådan i niveauet omkring 2,35, 2,40, 2,45, 47 stykker.
der er der blevet solgt og købt rigtig mange aktier. Det vil sige, at der er mange, der har et forhold til det her niveau. Og jeg ved godt, at du måske sidder og tænker, at har et forhold til niveauet. Det lyder næsten som et ægteskab. Eller, man snakker jo rent faktisk om, at man forelsker sig i en aktie. Og alt forskning inden for det, der hedder behavioral finance, viser, at folk har en helt klar tendens til, at hvis de først har ligget og handlet aktier på et bestemt niveau, så er det det niveau, de anser som værende det mest naturlige for aktien. De glemmer lynhurtigt, at de for ganske kort tid siden lå og handlede det nede i 190. Nu der er den blevet handlet rigtig mange gange omkring 240-245, så har folk en tendens til at glemme, at aktien faktisk nemt kan falde igen. Og det kan man så snakke om, der er lidt tankevækkende for os mennesker, at vi er så relativt simple strikket sammen, men det, vi kan jo lige så godt udnytte det. Så når vi nu ved, der ligger et niveau her, som mange vil finde interessant, så kan vi se nu her, at vi begynder at have stigende bunde her, og vi har faldende toppe. Nu er det ikke fordi, det skal være en video omkring diagramformationer, men det er en af dem, som man sådan skal være opmærksom på, det er det, der hedder en kileformation. Og den her kileformation viser, at der begynder sådan niveauet for købere og sælgere, hvor de mødes henne, begynder at snævre sig mere og mere ind, og lige pt. Ligger de på 236,1, som er sådan live-kursen lige her nu, den 27. i 5. kl. 20 minutter over 10 cirka. Når vi får et udbrud til en af de sider her, så vil det være noget, som mange sidder og kigger på, og det vil være noget, som viser enten om køberne eller sælgerne er de stærkeste. Men det vi skal være opmærksom på, det er, og nu kan vi lige tegne den en gang mere her, at det niveau her falder enormt godt sammen med det 50-dages og det 20-dages glidende gennemsnit. Og det betyder, at hvis vi får brudt op igennem her og når op omkring de 245, så vil jeg begynde at være en mulig køber på Novo Nordisk. Så vil jeg sidde og kigge lidt efter og så sige, jamen, ups, det var lige en forkert, vi fik taget frem der. Lad os lige se en gang. Sådan der, vi tager lige en pil i stedet for. Der kom den. Så vi har et niveau, der ligger her omkring, som vi tegnede ind før, som ligger sådan i de her 240-45 stykker. Og vi har de glidende gennemsnit, som ligger lige hernede omkring de 240. Hvis jeg skulle være køber af Novo Nordisk, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at se kursen bryde op igennem niveauet her, falde tilbage, det vil sige, at den skulle op og lave en ny højere top her. Ikke nødvendigvis højere end den her, det er jo ikke sikkert, at vi kunne få det. Men kunne vi falde tilbage til omkring 240, som er det her tidligere niveau, hvor de fleste nu begynder at erkende, at vi skal åbenbart højere op end det her niveau, så bruger vi altså både vores støtte modstandsområde og vi bruger vores glidende gennemsnit. Samtidig med, at vi siger, at de lange glidende gennemsnit viser altså, at vi på lang sigt er i en opadgående trend. Gennemsnitskursen for de sidste 120 dage og for de sidste 200 dage, den stiger bare støt og roligt, hvilket betyder, at de langsigtede investorer, de mener altså stadigvæk, vi er i en optrend, for at sige det sådan helt simpelt. Og så kan vi tage en lidt kortere sigtet play her, hvor vi siger, jamen nu er vi brudt op igennem, falder tilbage, og det er jo ikke sikkert, at vi falder tilbage. Det kan være, at Novo Nordisk den bryder op igennem, og så blæser den bare op i himlen og stiger med 100%. Og det må man så bare sidde og ærge sig over og sige, øv, jeg havde faktisk håbet på, at den ville falde tilbage på et eller andet niveau her. Men jeg vil godt købe den her, og så lægge mig et stop loss, der lå hernede en 10-15 point under. Og det gør altså, at jeg kommer ind i 215. Så er det næste modstandsområde, det ligger heroppe i lige omkring 265. Det vil sige, at jeg har 50 point. Det var 245 op til 265. Så jeg har 20 point opadgående her i potentiel stigning, før vi skal til at overveje, hvad møder vi nu af modstand heroppe. Og det er ganske glimrende. Vi plejer at sige, at vi godt vil have sådan en 2-1 faktor. Det vil sige, at det opadgående til potentiale er for eksempel 20 point. Jamen så skal vi have et stop loss, der ligger sådan 10 point under. Så har vi en risk reward, kalder vi det. Altså en risiko sat op imod et muligt gevinst på sådan en 2-1 faktor. Og det plejer at være ganske fornuftigt. Nu ved jeg godt, det kan se voldsomt teknisk ud her med rigtig mange pile på, men det du skal huske på, det er, at vi sidder og observerer, havde nær sagt, almindelig gemen menneskelig psykologi. Vi udnytter, at folk har en tendens til at hænge fast i nogle bestemte områder. Vi skal også vide, at sådan de runde og halvrunde, det vil sige 200, 250, 300, det er også noget, folk sidder og kigger på.
og sådan, kan Dow Jones bryde det her niveau på et eller andet, og så kommer der x antal tusind, og det er altid nogle runde tal, man snakker om her, og der er rigtig mange, der sidder og klor på de her runde tal, selvom at tallene i sig selv er fuldstændig ligegyldige, for det er jo bare et indeks, der er bygget op af en masse aktier. Men sådan er den menneskelige psykologi nogle gange brygget sammen, og jeg har haft rigtig, rigtig gode erfaringer med at investere i ud fra metoder, hvor jeg kombinerer støtte modstandsområder med de glidende gennemsnit, med noget viden omkring de her kileformationer og forskellige andre formationer af kursen. Det er ret simpelt, det er menneskelig logik, men det er noget, der kræver temmelig mange år, hvor man sidder og kigger jævnligt på sådan nogle diagrammer her, før at man begynder for alvor at kunne spotte dem lynhurtigt. Men jeg vil anbefale dig, at du sætter dig ned, tager nogle forskellige aktier. Det kan enten være, at det er nogen, du pt. Har i din portefølje. Det kan være nogen, du overvejer at købe. Det kan også bare være nogen, hvor du siger, at jeg vælger en fuldstændig tilfældig amerikansk aktie et eller andet sted i S&P 500. Vælger en tilfældig og siger, den har jeg egentlig ikke noget forhold til, men jeg prøver at sidde og kigge gennem tiden og se, er der nogle glidende gennemsnit, som sådan har en tendens til at holde vand tit ved den her aktie. Og så kan du prøve at følge den et stykke tid og prøve at gætte på retningen fremover og sige, hvis den bryder det her niveau, så går jeg ind, hvis den bryder det andet, så går jeg ud og prøver at dygtiggøre dig på den her måde. Det her såkaldte paper trading, hvor man sidder og handler ud fra en tænkt situation. Jeg ved godt, det ikke er rigtig handel, og der er ikke rigtige penge på spil, men det kan træne dit øje og din hjerne i at få øje på de her mønstre, som er ret simple, men hvor man skal træne sig lidt i at få øje på dem. Så det var lidt en udvidet version af den her med de glidende gennemsnit. Nu har jeg brugt simple glidende gennemsnit her, men som jeg nævnte i den første video om emnet, så kunne det også sagtens være, at man havde brugt eksponentielt glidende gennemsnit, eller vægtet glidende gennemsnit, eller noget i den stil. Jeg vil også lige prøve at vise dig en sidste ting, inden jeg slutter her. For der er rent faktisk nogen, som næsten ikke kigger på selve kursen, men som udelukkende kigger på de glidende gennemsnit. Jeg vil lige prøve at putte en anden template på her. Lad os lige se en gang. Den hedder Daryl Gobby. Hvis du vil læse mere om den her metode, så hedder gutten her, der har opfundet, jeg mener han er australier, og han hedder Daryl Gobby. Og hans metode hedder MMA. Og jeg ved godt, der er nogen, der får nogle tanker til noget kampsport i USA, noget mixed martial art, et eller andet. Men det her, det betyder altså multiple moving averages. Altså mange lags glidende gennemsnit. Og her der ser vi altså en metode, hvor vi har de blå glidende gennemsnit. Det er henholdsvis 3-dages glidende gennemsnit og 5-dages og 8-dages osv. Han har en masse korte gennemsnit, og her bruger han de eksponentielle glidende gennemsnit ned til de 15. Altså det vil sige 3-15-dages glidende gennemsnit, det er de korte. Så har han her 30-dages ned til 60-dages glidende gennemsnit, og det han siger, det er, at de røde her, det er alle de langtids, det er alle investorerne, det er dem, der tænker langsigtet. De blå, det er alle spekulanterne i forskellige tidsrammer. Og det han så sidder og kigger på, det er at sige, jamen så længe at vi har investorerne, de langsigtede, at alle de glidende gennemsnit, de er opadgående, og de breder sig mere og mere ud fra hinanden, jamen så er vi altså i en temmelig sikker opadgående trend. Så en gang imellem, så kommer spekulanterne og siger, hov, nu er den blevet for dyr, og så går de ind ud, og så går de ind igen, og så videre. Men han siger, det er altså først når, at vi får en indsnævring af de langsigtede investorer og de kortsigtede, som cirka på nuværende tidspunkt, hvor de ligger meget tæt på hinanden, det er så der, hvor det er meget afgørende, om vi får brudt op igennem, eller om de kortsigtede spekulanter de bliver afvist og begynder at vende nedad, så er det her, vi får de helt store vendinger. Vi kan se, at der har været sådan en lang periode hernede omkring de her 185-90 stykker, hvor at den har brudt op og ned og op og ned, og der er ikke rigtig kommet nogen afgørende, hvor man kan sige, at de røde, de langsigtede, de for alvor begynder at brede sig ud fra hinanden. Det sker først her, midt i januar måned, hvor man kan sige, nu begynder vi at tro på, at der er en trend, venter måske lige på, til at den falder lidt tilbage, og så køber vi, når vi når op i 210 for eksempel. Og det kan vi jo så prøve at sammenligne med her. Det skulle være her omkring,
vente på, at den falder tilbage, købe på springet op her omkring. Nu kunne man så ikke rigtig købe på 210, men mindre man er uheldig den her dag, men ellers op omkring 215-20 stykker. Så Daryl Gubbys multiple moving average passer sådan set meget godt, og er noget, man kan bruge som en ekstra indikator. Jeg brugte den jo faktisk til at starte med i dag her, da vi sagde glidende gennemsnit, hvordan bruges de, der brugte vi den her MMA-model på den her måde. Det er ikke en, jeg bruger så meget, men en gang imellem, hvis jeg er en lille smule i tvivl om, hvor skal markedet hen, hvad er det for en trend, vi kigger på, så kan jeg godt lige finde på at skele til den, men det er ikke noget, jeg bruger på nogen måde som nogen handelsmodel. Det var alt for nu. Jeg håber, at du har fået noget inspiration med dig til brugen af dit glidende gennemsnit. Det er en fantastisk indikator, men den er jo det, vi kalder lagging. Det vil sige, at den er bagud. Den kan ikke fortælle os voldsomt meget om, hvad der kommer til at ske i morgen. Det kan fortælle os noget om den trend, der allerede er i gang, og så kan vi bruge det til at vurdere nogle støtte- og modstandsområder. Så tag den endelig i brug. Begynd at øve dig i den, hvis du ikke allerede bruger den i din daglige aktiehandel. Og som altid, hvis du har spørgsmål, kommentarer til videoen, noget du godt kunne tænke dig uddybet endnu mere, så skriv til mig, enten på Facebook, MarketTimer, eller på e-mail hh@markettimer.dk. Så skal jeg gøre mit bedste for at svare jer. Ha' en rigtig god investeringslyst derude. Tak for i dag.